Kan du ikke? Ja. Nå. Han opførte sig så pænt på hele turen. Nå. Hvor fint, har du græder sig til? Har du lige sat det frem? Ja. Nå. Det er det her bord. Det er jo rigtig bord. Ja. Han kan mærke at være hjemme, mand. Nej, der flag over det hele. Der er flag til dig, Mikkel Mus. Nå. Det er fint. Det er din gaver. Det er din gaver. Han er bare helt væk, han er fuldstændig glad. Moren er meget begejstret. Skal vi lige komme ind på sofaen? Ja. Det er helt mærkeligt at være hjemme, mand. Det er dejligt, ikke? Det er bare så dejligt. Det er lige det lille vidunder. Kan man blive meget sødere end det?